Hvad laver du? Den er for lille. Jeg skal lige have lidt mere luft i hovedet, ikke? Ja, det gør det ikke sådan noget? Du har slet ikke tjekket din skid, før du tog hjemmefra, du. Ikke? Jamen, jeg kører altså kun med den her, ikke? Men så er jeg bange for, når jeg får solbriller på og får det her mundbind på, du ved, ikke? Prøv at se her. Og når man så ånder, så dukker de bare. Jeg skal ikke alt det der. Nicolaj, du skal tage det her med. Du skal. Og du skal også have det her, prøv at se her. Det her fuldstændig fugtighed eller creme på, uden vand i. Ej, jeg hader creme. Underhyler. Altså. Lange underbukser. Og så lange undertrøje, og den her, det er det. Slut. Godt. Prøv at se her. En underhyl. To. Nej. Underhylere. Og så kommer der tre underhylere, og så et par små truder, ikke? Vi er det Grønlands koldeste område, vi er i. Vi siger, hej Nicolaj. Jeg tænker, jeg skal nok tage, jeg tager sådan en med, og et par loafer. Bum, og så kører det.